så glemte put. Glemte put med isvis. Min isvideo offentlig. Jeg kan ikke finde ud af at snakke mere. Så må det så midnat lige om lidt, så kan vi godt vente nu, når den er vendt nu. Det har vi gjort. Kan vi godt vende på det der mandag om en time. Og om under en time er det mandag. Så omkring klokken 6 i morgen tidlig, så bliver huslejen betalt. Det der bliver ikke betalt i morgen. Det der aftale for shopkredit bliver betalt. Ikke så lang tid efter. Så er der 1300 kroner til en dårlig shopkredit. Så jeg følger GoPro på Twitter. I dag er det sådan en, der hedder World Camera Day. Det er verdens kameras dag. Så fandt jeg lige over GoPro, for den har fulgt lang tid. Jeg ser bare ikke deres tweet. Så er vi oppe i GoPro Hero. Nummer 12, nu Black. Den kan optage 2,5 timer. 2,5 timer i 1060p med 30 frames, ligesom jeg optager nu. 2,5 timer kan man gå og optage sådan her. Altså på en opladning. Så garanteret så opladet, garanteret. På en halv time kan man garanteret oplade over 50% igen. Og så kan man også bare putte en powerbank. Og så er der garanteret 500 og understøtter de der 512 GB. Så man nærmest man kan optage 24 timer. Man kan optage en anden 20 timers video og så. Det kamera går op som er desværre. Det er sådan en Osmo Action version 1, den første der kom. Det er version 1 desværre. Det optager ikke særlig tydeligt. Og mikrofonen er ikke særlig god. Så skal jeg pæde. Jeg kan godt bare købe et nu. Jeg sidder og kigger der online. Jeg vil ikke gøre det på den der shopkredit, den skal ned på 0. Jeg sidder og kigger på den der. Det er en Action nummer 3. Osmo Action 3 til under 2000. Hvis man betaler det over 3 gange på det der rentefri kredit, så det er jo så 3 gange 700, så betaler man 700 kroner udbetaling. Man kan betale 2 gange 700 kroner i 2 måneder, så det kan godt være, at du skal gøre det, så skal jeg bruge. Fordi den anden her, den er gebyret 300 kroner om måneden. Altså hvis den her kommer ned på 0, og jeg kører noget på den der, så skal jeg betale 300 kroner om måneden i gebyr. Så jeg kan godt købe på den der. Enten er det 30 dages kredit, eller man kan betale 3 måneder med, men så skal man betale. Man skal betale en 30, gør noget til 3.000, skal man betale 1.000 kroner i udbetaling. 2 gange 1.000. Så hvis man gør det, skal man altså være sikker på. Og man kan også købe sådan lidt, der er GoPro, det sidste nye GoPro. Sådan et Hero 12 købende. Sådan et topmoderne der. Så man kan også få lidt tilbehør til og sådan. Så jeg tror ikke på sidst nu vil jeg køre GoPro nummer 10 eller sådan. Optager garanteret meget bedre end mit. Jeg skal lige slukke lys. Jeg kan ikke lide at have lys tændt herude om aftenen.
Ja, fremmede også, der kommer og lusker rundt nogle gange. Men jeg er jo så næsten igennem weekenden. Når jeg vågner en gang i morgen, så husker jeg altså betalt. Så hvis jeg endelig skulle drikke mig fuld, så skal man altså gøre det ugen efter. Skal man altså lige vente til, man har betalt. Altså bedre, hvis man tænker sig at tage til København og drikke sig fuld, så er det bedre at gøre det, når regningen er betalt. Så skal vi ikke. Når vi lige så kigge på de der actionkamera, så kunne jeg jo så godt gøre. Men jeg tror nu sådan en der til 2.000 vil være fint nok. Den der og små action nummer 3 vil være fint nok til mig der. Og så er sådan en GoPro. Hvilket nummer den er. Jo, det er nummer 10. GoPro Hero 10. Den her koster også 2.000. Må den ikke, den er fin nok, den der. En af de der Osmo Action 3 GoPro nummer 10. Jeg vil lige prøve at kigge på den. Og nogle gange er der altså ikke særlig forskel. Den sidste nye version, 4. version, koster vist 2.800. Men nummer 11 der koster måske 500 kroner mere, koster måske 2.500 eller sådan. Så det er lige så mange penge. Hvis man køber sådan et 2.000 og så 700 i udbetaling. Og så to gange så gør det. Gør det i starten af måneden og sådan. Eller gør det, mens jeg har pengene sparet op, og så hvis jeg har 5.000 sparet op. Og så køb det. Jeg synes, at jeg har pengene allerede, når jeg køber det. Men der er altid en risiko, at man ikke får betalt, jo. Ej, åndssvagt, hvis jeg kunne i. Prøv at lade en åndssvagt kamera til 2.000. Jeg har betalt flere hundrede tusind på min gæld i over 8 år. Så det vil være godt for min YouTube-kanal at få et bedre kamera. Jeg har så tabt noget syltetøj her. Så når jeg vågner i morgen, så huslejen trukket skal jeg lige på min netbank også. Hvor der er, vi skal lige fat i en kaklød. Fordi det er helt småt ind i syltetøj, der er nu. Lægger syltetøj over det hele her. Så det skal vi lige ordne nu. Skal vi i gang et større projekt nu. Fordi vi skal både vaske hænder og bord og alt muligt. Så havde jeg bedre kamera, skulle man sagtens gå. Og optages noget lavt lys. Jeg tror simpelthen, at det er GoPro kan nærmest optages det ringlys.
Vi skal lige over med det der syltetøj, så jeg klister ind i syltetøj. Så. Nå, det er glemt. Skal lige pakke brødet op. Men lad os lige gøre en ting ad gangen. Så må jeg godt spare en måned, når jeg får YouTube-penge. Jeg får, kommer 2.500 YouTube-penge, så må jeg så bruge 2.000 af dem. Jeg må bruge alle mine YouTube-penge en måned til at købe sådan et. Købe sådan et GoPro Hero nummer 10. Skal lige ordne alt igen. Små ting. Vi skal ikke på den op. Skal heller ikke bruge de her. Skal ikke bruge de her lommelætter, men lad bare ligge her. Det er meget rart, hvis jeg lige skal puste næs. Jeg skal tænke på jeres studio, og skulle pakke brunner. Så jeg købte to pakker billige rummer. Der er nu råber vi også. Godt. Der var en, måske ikke det hele, pakket også en frisk. Der er en helt stor frisk leverpostej, der holder sig til midt i juli. Så er sådan en rullepølse. Hamburgerryg. Syltetøj. Makrel, makrel også. Det kan jeg jo have i mange år. Jeg kan have sådan et kamera, hvis jeg ikke ødelægger og taber. Fire. En. Så er der også brug sådan en. Husk op. Og lad den fryse ned sådan her. Jeg tror ikke, at nogen går ind. Det er ikke lukket tæt, det der. Så går vi der. Billigt mørkt, det er sådan stort og saftigt. Det er ikke sådan mørkt i gamle dage, mørk rober og sådan noget helt mørkt, surt med noget. Det er mere nærmest som lyst, man kender det mørkt, men det er altså ligesom lyst rober. Det er gamle dage, mørk rober og altså helt mørkt, sådan noget mørkt, hvor man købte sådan nogle hele store stykker der. Så jeg laver jo af det her rugbrød.
store saftige skiver der. De er gode til rugbrød. Nej, gode til rugbrød, lidt det står. Det her gør rugbrød, det er ikke noget at gøre med mørk rugbrød eller noget helt andet noget gammeldags. Det her det er ikke noget som helst at gøre med mørk rugbrød. Det er jo nærmest lyst rugbrød. De kalder det mørk rugbrød, men det er ikke mørk det her. Det er nærmest lyst. Det billigste koster 6 kroner for en pakke eller sådan. Fat på et bedre actionkamera. Og så der er brød, nærmest lidt brød pålæg til midt i juli. Så du kan spise de her friske skiver i morgen. Så du kan bare starte med at købe sådan et til 2.000 kroner, sådan et GoPro 10.